skal vi i dag? I dag skal vi lave sådan noget, der hedder, som Mr. Beast også lige var før. Det er, at den, der sidst slipper iPhone, får den. Ja. Vi starter 3, 2, 1. Ja. Så hvad skal vi lave? Sten, saks, papir. Okay. Taber skal gå med en pegefinger. Okay. Sten, saks, papir nu. Ja, en på. Simon siger, alle skal rejse op. Okay. Simon siger, alle skal bruge den anden arm. Hvor må jeg godt have begge fingre på? Nej. Hvornår? Simon siger, man skal sidde ned på gulvet. Min arm er ikke lang nok. Siger, alle skal røre med 5 fingre. Hey, hvem pegefingeren? Nej, Tom tager den anden, der tror Okay, ja. Nu går vi til udfordringen. Okay. Er udfordringen for mad. Udfordringen går ud på, at man skal grave i spanden Med over bag puden med denne gule bold. denne her gule bold. Skal jeg starte? Lad udfordringen begynde. Har du 5 fingre på? Nej! Han missede. Giv mig den bold. Score. Rapper lige nu. Så må han... Så er der mad. Og det gør De han. misser begge to. Ingen får mad i aften. Hvad er klokken? Kan vi snart forstå det i lys? Okay. Kan du lige have bold? Den her bold, ja. Kan du få det min? Midt i nat har vi oplevet, at der var nogen, der flyttede hånden. Så nu vil vi tjekke den igennem på VAR-systemet. Men vi har tjekket den igennem nu, og Sander, du er ikke død, men William, det er du heller ikke. Så nu fortsætter spillet, og flere udfordringer. Ikke flere udfordringer. Og den næste udfordring starter allerede nu. Hvem der skal have morgenmad. Det er taberen i Simon siger får ikke bolden, men det gør vinderen. Lad spillet begynde. Simon siger, alle rejser sig op. Og husk, hvis han ikke Simon siger noget andet, og vi gør det, så dør man. Og så får han den anden bold. Simon siger, rør med blåt. Okay. Simon siger, sid nede på gulvet. Giv slip på telefonen. Mm-hmm. Okay. Simon siger, rejs jer op. Kom. Penge. Simon siger, sæt jer ned. Simon siger, rejs jer op. Du sagde ikke, Simon siger, sæt dig ned. Så Simon siger, hvad gør? Simon siger, sæt jer ned. Rejs jer op. Øj. Simon siger, klap hænderne. Det kan vi ikke. Jo. Ja. Okay. Simon siger, rør noget rødt.